Hej og velkommen til den her video. Mit navn det er Rose Lambert Langlo. I dag vil jeg vise dig, hvordan du kan lave din egen julepynt. Eksempelvis en fin nisse her, eller dit helt eget motiv, som du kan hænge op på træet. Se med. Det første du gør, er at tage et stykke hvidt papir og tegne din julepynt. Jeg bruger en sort pen og tusser til at tegne, men du kan selvfølgelig også bruge farveblyanter eller hvad end du har. Så længe det egentlig bare er fladt, så det kan komme igennem lamineringsmaskinen. Så klipper du din julepynt ud. Så skal julepynten lamineres. Til det skal du bruge en lamineringsmaskine og en lamineringslomme. Så lægger du julepynten ind i lamineringslommen. Det er vigtigt, at det er den lukkede side af lamineringslommen, der kommer ind i maskinen først. Så skal du igen klippe din julepynt ud. Hvis du ønsker, at din julepynt skal kunne hænge, er det en god idé at tage en hulmaskine og så lave huller i din julepynt. Derefter kan du sætte snor i. Det gør du ved at tage en snor igennem hullet og binde en knude. Så er din julepynt færdig. Det var alt for den her video. Jeg håber, du nød den. Hvis du kunne lide den, er du meget velkommen til at smide et like og skriv også gerne en kommentar. Og husk at abonnere på kanalen, fordi så kan du nemlig følge med igen i morgen og resten af dagene indtil jul, hvor der hver dag er et kreativt projekt. Vi ses i morgen. Hej!